Nu skal jeg fortælle om min bror. Min bror, Jonathan Løvehjerte. Ham vil jeg fortælle om. Det er næsten som et eventyr, synes jeg. Også lidt som en spøgelseshistorie. Og alligevel er det alt sammen sandt. Jonathan vidste, at jeg snart skulle dø. Jeg tror, at alle vidste det, undtagen jeg. De vidste det også i skolen, for jeg lå jo bare derhjemme og hostede og var syg hele tiden. Og det sidste halve år har jeg slet ikke kunnet gå i skole. Ved du, at jeg snart skal dø, sagde jeg og græd. Hvorfor skal det være så forfærdeligt, spurgte jeg. Hvorfor skal det være så forfærdeligt, at nogen skal dø, når de ikke engang er fyldt 10 år? Ved du hvad, Tvebak? Jeg tror ikke, at det er så forfærdeligt, sagde Jonathan. Men jeg tror, du får det dejligt. Du flyver væk til et helt andet sted. Hvorhen da? Spurgte jeg. Til Nangijala, sagde han. Så skete det. Lige pludselig stod jeg uden for lågen og læste på det grønne skilt. Brødrene Løvehjerte. Nå, du Tvebak Løvehjerte, så kom du endelig. Hvor end jeg var, så følte jeg mig tryg. Bare Jonathan var hos mig, og jeg var lykkelig over endelig at sidde ved et bål sammen med ham. Så meget som vi havde talt om det, mens vi levede på jorden. Lejrbålenes og eventyrenes tid. Kan du huske, at du sagde det? Spurgte jeg. Ja, det kan jeg, sagde Jonathan. Men dengang vidste jeg ikke, at der fandtes så grusomme eventyr her i Nangijala. Der er ting, man må gøre. Ellers er man ikke noget menneske. Men bare en lille lort, sagde Jonathan. Jeg så ikke dybet foran mig, men jeg vidste, det var der. Og jeg behøvede bare at træde et skridt ud i mørket. Så ville det være overstået. Tvebak Løvehjerte, sagde Jonathan. Er du bange? Nej, jo, jeg er bange. Men jeg gør det alligevel, Jonathan. Jeg gør det nu. Og så vil jeg ikke være bange mere.